da vi kom i tanke om, at man kunne besøge sit sponsorbarn, så var det egentlig det, der udslagsgivende for, at vi valgte at tage til Vietnam for at få den oplevelse med. Og jeg vil sige, efter jeg har været afsted, er jeg meget mere motiveret for sådan at ville skrive nogle breve til hende. Udover det, at man gør en forskel for lokalsamfundet ved at donere nogle penge, så får man ligesom indblik i, hvad man kan gøre af forskel for sponsorbarnet og familien ved at kommunikere til dem og fortælle lidt mere om, hvordan det er i den kultur, jeg kommer fra, og ja, måske også hjælpe med at motivere hende til at opnå de drømme, som hun har. Hun vil gerne til Hanoi og studere, og måske man som sponsor kan være med til at præge og motivere barnet i den retning.